Godmorgen, venner. Velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg tænkte, at jeg vil lave en weekendvlog, fordi det lader til at indvide dem, og jeg kan også godt lide at lave dem. Så vi starter i dag, det er fredag. Jeg er dog ikke helt weekend endnu, hvilket I nok også kan se på tidspunktet. Men jeg har sådan en caseopgave i skolen, som jeg har ligget og været sygt nervøs for hele natten. Så jeg har ikke rigtig kunne sove. Super god kombi. Nu beslutter jeg mig for bare at stå op og så tage hen og træne. Så det er det, vi skal nu. Og så ses vi findes. Nå, venner, hvis vi lige spoler frem og ligesom rewinder bagvendt jeg skal i skole nu. Det var egentlig meningen, at jeg skulle cykle, og jeg har sådan glædet mig til at kunne cykle i skole, men jeg kan ikke finde min fucking cykel. Jeg ved ikke, om den er blevet stjålet, eller hvad den er, eller om jeg bare har været sygt distræt og sat med en helt anden bygning, eller et eller andet. Det ville jo ikke undre nogen. Jeg må tage det offentlige skole, hvilket stresser mig helt vildt. Jeg har brugt lidt for lang tid på at lede efter den cykel der. Så jeg har heller ikke fundet rundt endnu. Nå, mine kære små shababesbæs. Jeg er kommet hjem fra skole. Jeg tror, det gik rigtig fint med eksamensopgaven. Jeg fik den afleveret, så jeg skal ikke have den hængende overhovedet hele weekenden, hvilket bare er så lækkert. Så jeg skal prøve det der med at slappe af. Det var der en af mine venner, der sagde, at jeg skulle gøre. Katrine, nu tager du hjem, og så slapper du af. Så selvom jeg har mest lyst til at tage ud og handle og gøre lejligheden ren og ordne vasketøj og alt muligt, så har jeg tvunget mig selv til, at jeg skal slappe af, for det skal jeg blive bedre til. Og så har jeg købt, jeg var lige hen og tjekke min postkasse, for det kunne jo være, at jeg havde nogen, der gad at sende mig post, men det havde jeg slet ikke. Men der står sådan en automat, hvilket er super farligt, over i vores administrationsbygning med en masse proteinprodukter. Og så så jeg den her bare, fra noget, der hedder Pro First, og det er sådan med vaniljesmag. Og den har jeg aldrig prøvet før, så den fik jeg lige lyst til at prøve. Og så havde jeg sådan en frugtbær-ting stående fra 7-Eleven i mit køleskab, som jeg også lige vil spise. Og så skal jeg bare slappe lidt af. Jeg skal lige hurtigt aflevere den der opgave der, og så skal jeg ellers bare koble fra med at redigere YouTube, se YouTube, se Netflix og bare slappe fuldstændig af i aften, og jeg glæder mig så meget. Status er, at den smager meget spart. Jeg sidder og skal til at nyde sådan en baby her, fordi jeg fortjener det. Jeg har haft en rigtig hård uge, og fejrer jeg, at jeg endelig har tid til at slappe af. Og det gør jeg med en Ben & Jerry's, som er på tilbud til 40 kroner. Kiki. Og en Drink Little Miracles iste, som der er link til nede i bio, og som i øvrigt er sponsoreret, det skal jeg, hvis du skal sige. Jeg har lige sovet en time, hvis man ikke kan se det, men altså. Og så nejside. Godmorgen, venner, og velkommen til næste dag. Jeg har sådan set været vågen siden sådan lidt over 9, tror jeg. Jeg kan se sådan, hvor meget jeg har haft brug for at sove. Mine øjne er sådan helt hede. Men jeg har bare ligget og sådan slappet af, fordi ej, hvor er det bare rart at kunne. Det har bare ikke kunnet de sidste mange uger. Ligger jeg og er ved at tage mig sammen til at tage noget og træne. Nu har jeg da fået træningsopgave, kan man sige. Det er meget fint. Jeg tror, jeg bare dagen skal stå på sådan lidt afslapning. Ja. Men yes. Men yes. Okay.
træning, og nu skal jeg lige lynhurtigt i bad, fordi jeg skal, der er change of plan. Jeg skal mødes med en af mine bedste venner inde ved Tivoli. Og det generer mig super meget, at der er en eller anden fucking idiot, der har taget min cykel, fordi det går faktisk langsommere for mig at komme ind i Tivoli ved offentlig transport. Og jeg har brugt 2 timer i alt på at lede efter min cykel. Så hvis du nogensinde har stjålet et cykel, så shame on you. Er I klar til outfit of the day? Vi har en orange nederdel fra Monki. Elsker, elsker, elsker. Så har vi denne her fine top. Den har sådan en rullekrave, og så er den sådan, ja, fra Sisters Point. Knap så hvide, som de har været. Som er fra, jeg er ret sikker på, at jeg købte dem i deres. Make-up'en er forholdsvis let i dag. Læbestiften er fra normal. Det er den der blonde til eller andet halløj, og så den farve 43. Vi har solboller fra Føtex SU Life, og så har vi den her super kikset kamerataske, hvis nu jeg skulle blive træt af at holde jer hele tiden. Nogen skal være kikset. Jeg tager den på mig. Kikskat, det er mig. Så skal vi afsted mod Copenhagen. Vi er sådan set i København. Jeg bor i København, men jeg er helt okay. Jeg glemte at vise jer min ring fra HVM. Og min fede finger. Hvorfor er det, jeg bliver ved med at miste Dorte? Dorte er mine nøgler. Dorte, hun er en flamingo nøglering, som ligesom skulle gøre det nemmere for mig at finde mine nøgler. Fordi hun er en effing flamingo, men jeg kan aldrig finde hende. Hvor er du, Dorte? Hun er fundet. Busted. Men nu skal vi altså også afsted. Opgang lugter has. Kunne ligge lige uge. I dag gider jeg ikke være fitness. Jeg tager elevatoren. Min kiksede kamera til at smashe mig faktisk en lille smule her. Ja, ja. Fashion YouTuber, jo beautyblogger, altså. Jeg er stået af på Nørreport station, og jeg skal mødes med Peter hen ved Tivoli. Og jeg havde det virkelig som, jeg ville simpelthen føle mig så dårlig, hvis jeg tog VDS-tog eller et eller andet fra Nørreport til Hovedbanen. Så nu går vi, og på den måde får vi også vores ekstra skridt ind. Vi vil gerne have de 10.000 ind om dagen. Husk det, venner. Jeg har lidt småtvold, så jeg skal sætte det lange ben foran. Det kan selvfølgelig godt være lidt svært, når I begge tog kort. Men ja. Ja, der sætter musik henover, så man kan ikke høre, hvad du siger. Bare roligt. Hvorfor er det ikke stoler på dig? Jeg har også nedlagt mit zoom på det her kamera. Katrine kan ikke se over. Nej, jeg får det. Stop det! Jeg går rundt inde i Tivoli lige nu sammen med Peter. Peter han er ansat herinde, og han kunne få mig gratis, så det var super fedt. Og har så hyggeligt, jeg elsker at gå rundt i Tivoli. Så jeg tænker, I får lige sådan en lille montage, et eller andet. Når Peter han lige er færdig med at sige hej til sin kollega, så går jeg bare her og ser lonely ud og snakker til kamera. I keep on thinking about the words, how you say them when they hurt. I turn them inside out to see if there's a hidden message for me. I'm hoping, I'm wishing that one day you listen. So så bliver jeg ikke væk. I've hit him. Jeg er færdig med min vennedate med Peter, og ja, han er bare en af mine rigtig gode venner. Og nu er jeg lige hurtigt taget ind i Amagercenteret, for der har jeg aldrig været før, og jeg tænkte, det kunne lige så godt. Ja, hvorfor ikke, når nu jeg bor her? Det er egentlig, fordi her ligger en kameraapotek herinde, og jeg vil rigtig gerne have den kamera. Men jeg har ikke penge til det sådan lige nu, men jeg tænkte, man kan også kigge penge. Er der nogen, der har lyst til at sponsorere et kamera til? Jeg styrer mig inde i Amagercenteret og gik ikke amok i kameraet, så go mig. Og nu skal jeg lige hurtigt i Fakta, og så handle ind. Hvordan får jeg slæbt det 2 kilometer hjem? Jeg overgiver mig og tager bussen. Mamma, I freaking made it. Det lykkedes mig at få kæmpet det hele hjem, men shit, det var en struggle. Nu skal vi lige have filmet grocery haul, og så snakkes vi ned bagved. Jeg har lige været i bad, fordi det trænger til. Og jeg har det sygeste cravings efter slik lige nu.
But I gotta stay strong, så jeg har lavet sådan et fad med vindruer og ananas. Og nu vil jeg ringe til en af mine bedste veninder, cause I need girl talk. Kender I det? Godmorgen venner, og velkommen til tredje og sidste del af Los Vloggers. Det vil snakke i virkeligheden flertal, hvis man ikke fik sagt det. Jeg har også kun haft det 3 år på gymnasiet, jo. Det er lang tid siden, jeg vil blive gammel. Jeg har fået gjort mig klar. Skal vi lige have et outfit of the day? Jeg kan starte med at sige min læbestift. Jeg får tit spørgsmål omkring min læbestift. Og jeg glemmer altså at sige, hvad det er for nogle, jeg bruger. Men det her, det er den her Vivid Matte Liquid fra Maybelline. Og den er farven. Hvad farve er du, ven? 05 Nude Flush. I dag har jeg i ført mig. Det er lidt svært at se, når mit spejl ligger højere op, end det er. Men den her crop top, som jeg købte i går i H&M, faktisk til 20 kroner. Jeg synes, den er rigtig fin, sådan lige med skuldrene her. Og så lige nu der også, man har lidt nakkemuskler og også lidt skulder faktisk. Og så har jeg min lange nederdel på fra... jeg har fået den af min mor. Så jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvor den er fra. Men jeg mener, det er Beyond eller sådan noget. Nu, jeg skal afsted her om en halv times tid, ja, fordi jeg skal mødes med min YouTube-veninde Mie. Jeg linker til hendes kanal ned i beskrivelsesboksen. Vi skal spise noget frokost sammen, vi skal mødes her om en time. Og jeg har ikke rigtig spist noget nu, fordi jeg synes, det var svært at spise, når jeg stod op for at spise igen lidt efter. Og jeg er heller aldrig sulten om morgenen. Så jeg skal til afsted nu. Det er lidt farligt kun at have 7 minutter i metro, fordi så kommer man alt for sent afsted. Og jeg har igen iført mig min super sexede kamerataske. Jeg har lige et moment, hvor jeg synes, min skulder ser lidt buff ud. Og udover det, så er jeg pissehamrende sulten, så jeg glæder mig virkelig meget til at få noget mad. Ind til byen og mødes med Mie om 3, 2, 1. Jeg har fundet Mie. Hej. Og Mie, hun har fundet risras. Jeg følger bare sådan lidt med. Og jeg er sulten. Så jeg glæder mig til mad. Og Mie, hun ser rigtig fin ud. Hvor er du din trøje fra, Mie? Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. All that is stuck in my head. It's me and you. Pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna place it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension. Move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Ej, det er klamt her. How do you do? Ej, okay. Jeg er tilbage på smukke, dejlige arbejde, som jeg er på totalt fedt. Nu skal jeg lige hurtigt kigge, fordi jeg har ikke en super. It's so pretty here. Oh my god. Se lige. Så flot. Amager er så flot. Jeg ved, man skal banke på dem, men jeg har det slet ud af for. Det er godt bange. Altså, bruger det ikke sugerør på Amager, eller hvad fanden foregår der? Nu har jeg gået rundt i butikken flere gange. Nej, jeg skal da have pigefarverne. Jeg er helt hjemme igen og skal til at spise en meget sen frokost, bestående af den lille vandmelon. Og så har jeg også taget en rød hindbær light frem. Men først så skal jeg lige, har jeg aftalt med mig selv, have drukket det her glas vand, fordi jeg skal virkelig blive bedre til at drikke vand. Jeg er virkelig faldet af på den på det sidste, så jeg må først drikke min solvand, når jeg har drukket den vand der. Men nu vil jeg sidde og spise min vandmelon, mens jeg redigerer den her video faktisk, for jeg skal have den op i morgen. Så alle børnene var ude og nyde det fine vejr, og tage Katrine, hun skulle redigere. Men jeg har været udenfor hele dagen for at filme lækkert indhold til jer, som hun ikke i går. Det tænker jeg. Jeg har lige lavet mig nogle riskiks med noget hytteost. Hytteost og noget laks, det der så jeg fik til 10 kroner i Kvickly. Som jeg vil sidde og spise nu, og så vil jeg sådan set bare redigere videre. Jeg har redigeret indtil nu, og jeg skal nok også bruge resten af aftenen på at redigere. Så jeg tænker sådan set bare, at jeg slutter vloggen af nu her, fordi der kommer ikke til at ske mere. Så
spændende. Så tak fordi I så med. I må meget gerne give den her video et like, hvis I godt kunne lide den, fordi I aner virkelig ikke, hvor meget det hjælper mig. Og hvis I ikke har subscribet til min kanal, så vil jeg da blive rigtig glad, hvis I gad at overveje det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej.